den sødeste ko, jeg nogensinde har set. Jeg har aldrig set så sød en ko som dig. Du er fin. Hej, lille ko. Hej. Nå. I de sødeste. Jeg er så glad for jer. Hvad er I for nogle fine venner? Næh, alle tre. I har siddet sammen og været ude og spist birkegren og græsstrå og alt muligt. Og nu står I hernede ved det gamle træ og gnaver og gnaver og gnaver igen. I er så søde.